Hej, jeg hedder Dan Kummer og er jobcoach på Jobcenter Kalundborg. Vi har kørt et forsøg for nogle år siden med empowerment, og det kan man faktisk sidestille lidt med kontanthjælp uden modkrav, og også lidt ligesom borgerløn. Det vil sige, at vi gik meget ind for frivillighed, vi gik meget ind for medbestemmelse og ligeværd. Der var ikke noget tvang overhovedet i det her, og det er som vores tre næste taler kommer til om, det er de oplevelser, de har haft med det. Vi har desværre ikke læst præmissen for det i dag, det tror jeg nok kan være min skyld. Men det skal vi sige opfattet, som om vi har borgerløn, vi taler ud fra vores hverdag og hvad vi har oplevet de sidste par år eller tre. Ja, jeg vil starte med at sige, at jeg hedder Peter Madsen, og det vil jeg altså ikke være bange for. Jeg er ikke bange for. Men jeg vil fortælle lidt om de tre perioder, der har været indtil jeg kom borgerløn. Og til at starte med, der arbejdede jeg rigtig, rigtig meget. Og synes alle folk, der var på offentlig forsørgelse, var nogle nasserøve og nogle dovne hunde. Og det synes jeg gennem mange år, op til små 10 år, til jeg selv begyndte at blive syg og fik nogle psykiske lidelser, som gjorde, at jeg ikke kunne arbejde. Og jeg arbejder stadigvæk, fordi det skal man jo. Og det endte ud i, at jeg forsøgte at gå selvmord. Og da jeg så havde gjort det, så fandt jeg så ud af, at der var nok noget galt. Og med mig troede jeg først. Ikke så meget med, at man med arbejde og lignende. Det var mig, der var galt med. Så jeg prøvede at fortsætte. Men det kunne jeg ikke. Så jeg blev sygemeldt i en lang periode. Og så var det ligesom, så begyndte folk at sige til mig, nu skal du snart til at tage dig sammen, for du kan ikke blive ved med at være sygemeldt. Du skal ud og lave noget. Så sagde jeg, det kan vi sgu godt have ret i. Så jeg begyndte at læse til social- og sundhedshjælper. Fordi jeg tænkte, det er jo fint, det kan jeg godt, det er der mange på. Det er lige sagen. Så jeg læste på det, og det gik fint. Så skulle jeg i praktik på et plejehjem. Og så kan jeg en ældre dame uden en udstilling, så jeg fik ryggen fuldstændig smadret. Og gik ned psykisk også. Hvilket så betød, at min psykiske sygdom gjorde, at jeg aldrig fik kørt en arbejdsskade på ryggen. Så det var sådan, det var den betydning, det havde. Jeg var, da jeg så var gået helt ned der, så tænkte jeg, måske der skulle ske noget andet. Så jeg solgte min andelslejlighed og rev nogle år ud af mit liv, eller nogle år ud af kalenderen, og så kassede jeg min syge mor, indtil hun døde. Og da hun så døde, så gik der et par måneder, og så begyndte folk igen, nu skal du i gang. Det kunne jeg så ikke rigtigt, så jeg begyndte i stedet for at søge kontanthjælp. Og det fik jeg så selvfølgelig bevidt. Men det betød så, at dagen efter skulle jeg på et jobsøgningskursus i 35-37 timer om ugen, hvor jeg skulle søge jobs og lære at skrive ansøgninger og andet fuldstændig tåbelige ting. Men sådan er det jo. Man skal jo yde noget for at få noget. Og da jeg så havde været der i halvanden uge, så blev jeg pissehamrende træt af det. Så jeg kom ud i praktik i stedet for. Og den havde jeg det fint i, troede jeg selv, indtil jeg ligesom kollapsede igen og forsøgte at gå selvmord igen. Så fandt jeg ud af det der med at arbejde 37 timer nu, så er det nok ikke mig. Det er nok ikke lige det, jeg skal gøre. Så efter jeg var blevet, havde forsøgt at blive selvmord, så blev jeg indlagt på Nykøbing. Og var der nogle måneder og fik, eller nogle uger ved det, og fik taget en masse medicin i mig, for det er jo det, man gør. Der er jo ikke noget med at finde ud af, hvad der er galt. Men det er bedre bare at give folk medicin, så de fungerer. Og det gjorde jeg så i de par uger, blev lukket ud. Fik 3 ugers pause fra systemet, indtil de sagde, nu skal du fandme i gang igen, for du kan ikke bare gå der og der. Og så kom jeg i gang med nogle flere praktikker, og det gik bare ikke. Jeg blev ved med at gå ned med nakken, og så kom jeg ud i et sted, som hed Birkeldeborg, hvor man kunne få lov til at være ude, når man var psykisk sårbar. Der får vi ikke en skid derude, så der var ikke noget tiltag for at lære noget eller lære noget. Det eneste, der var, at du skal lære noget til tiden. Og hvorfor skal du lære at møde til tiden, når du er psykisk sårbar og skal være derude? Det forfattede jeg ikke en skid af, men det var sådan systemet var. Og så gik der noget en rumtid igen, og så stoppede det projekter ud. Og så kom jeg i praktikker igen, fordi man kan jo ikke gå uden at lave noget. Og ja, så var jeg på vej i det samme sorte hul, på vej mod det samme sted, hvor jeg havde været før.
og det ville jeg ikke. Så langt om længe fik jeg med min søsters hjælp og andre, fik jeg fortalt dem, at det går sgu nok ikke, at han bliver ved med at komme i praktikker og bare hjælpe dig hele tiden. Så jeg fik lov til at få en lille pause, så at sige, hvor jeg trak stikket ud. Og så havde jeg en veninde, som kom hos Daniel Solvej, som vi får set lidt senere, ja, i hvert fald Solvej. Og der kom jeg ud, de havde en netværkscafé, og så kom jeg til at være der en gang om ugen. Og der var ingen krav om at være, der var ingen krav om, at man skulle lave noget. Det eneste, der var, det var, at man kunne snakke og lære ligesom at forsøge og bare være sig selv. Man fik, det var det første sted, jeg fik lov til i systemet at sige nej. Hvis ikke jeg havde lyst til at komme, så sagde jeg nej. Og det er det første sted i systemet, hvor jeg følte mig som menneske. Fordi det er en menneskelig ret at have lov til at sige nej. Der er ikke nogen, der skal rende rundt og tvinge en til at lave alt muligt, som man faktisk ikke har hverken behov for, eller lyst til, eller godt af. Så der har jeg lavet dem i 2 år nu, og gået derud, og det har været rigtig godt. Og det har fungeret på samme præmis, som borgerløb så gør nu, på nær, at der er nogen, der lige holder lidt styr på dig, så man ikke bliver glemt i systemet. Fordi det er jo den risiko, der kan være ved at være på borgerløb, det er, at man lukker sig inde. Det ved jeg, det har jeg selv gjort, hvis det var mig, fordi jeg i lange perioder har haft meget svær social angst. Så det her er min første store forsøg på at komme ud af det. Og indtil videre, så går det meget godt, synes jeg. Så jeg vil bare sige, at man kommer rigtig langt ved at behandle folk ordentligt, og ved at give dem muligheden for at sige nej. Og ved at, det bedste at sige om det, det er, jeg kan sige nej. Hvis ikke jeg har lyst til at komme, jamen, så kommer jeg ikke. Men det er rart, at muligheden er der. Og det er det, som den bagmand har gjort for mig, som jeg regner med, som borgerløb garanteret også vil gøre for mig i fremtiden. Det skal bare være med nogle rammer, hvis man er psykisk sårbar, som jeg er, hvor man kan fungere. Og det var sådan set det for mig. Hvis der er nogen, der har lyst til at stille spørgsmål, eller har noget, de gerne vil få svar på, om min historie eller mig, spørg løs. Men jeg aner intet om, hvad de skal snakke med. Hvad de snakker om, er regler og lignende. Det er det, jeg må spørge. Det er så fint. Tak for tilbuddet. I 1972 banker det på familien Jacobsens sagsbærendes dør. En kort december. Hun rejser sig fra sofaen, hvor hun sidder og hygger sig med familien i den varme, hyggelige stue. Går ud og åbner døren. Alex, må jeg komme ind? Kom ind, kom ind, Alex. Jeg får en sofa. Det er sat i sofaen sammen med hendes familie. Hvad kan jeg gøre for dig, Alex? Jeg vil hen et sted, hvor der er nogen, der holder af mig. Hvor jeg kan få rigtig mad hver dag. Og nyt tøj der med. Det er kommet, og jeg er utrolig taknemmelig for at have udvidet til den lille dreng på knap 10 år. Jeg har fra den gang levet af, i og med systemet, på godt og ondt. Jeg er udlært fotograf. Jeg har været selvstændig i 16 år. Det skete i 2008, da knap vildt. Og har ikke haft brug for nogen ting til at fungere før omkring 2012. Hvor jeg kørte galt på en motorvej og brækkede nakken 3 steder. Jeg har gigt i hele ryggen. Jeg har en menisk, der er flækket. Udover det har jeg rigtig godt. Jeg kom til Kalundborg Kommune i 2012. Jeg havde en sagsplaner og troede egentlig, at der var planlagt fremtiden for mig nu. Det havde jeg gjort. Fik nye sagsplaner og så startede forfra. Endnu en sagsplaner. Jeg var der, hvor jeg var meget, meget tæt på at søge pension. Og sikkert også fået den.
Men jeg havde en ung sagsbehandler, som sagde til mig, Alex, vi kører et forsøg her i kommunen. Der er et centrum. Var det noget for dig? Jeg fik lige forklaret om, hvad det handlede om, og tænkte, jamen det kan jeg nok ikke andet lære nogle nye mennesker at kende. Og derfra skete der så meget ind i mig omkring, hvad skal jeg med mit liv? Hvad kan jeg med mit liv? Med det kadaver, jeg har det tydeligere. Jeg kan bare skrive meget. Jeg er det i dag, efter at have været i dig centrum, siden 2012, er jeg det i dag, hvor jeg faktisk, nej, jeg er ikke faktisk, jeg er parat til arbejdsmarkedet igen. På min vilkår, med det jeg kan, jeg har fået en overløbslignende kontakthjælp siden 2012. Det har været medvirkende til at gøre mig til et helt menneske. Det har været medvirkende til at flytte mig over, hvor jeg i dag står og taler for det. Ja, der er 4-5 mennesker, måske lidt mere. Og har det rigtig, rigtig godt med det. Har planer om, at jeg skal ud og holde nogle foredrag omkring livet. Omkring borgerløn, omkring hvad en borgerløn i virkeligheden kan få gøre for os alle sammen. Høj som lav, erhvervsliv som privatperson, hvis vi sørger for, at vores system samler op på dem, der ikke selv kan finde ud af at gå ud og gøre om dagen, men på deres vilkår. Og så har jeg faktisk ikke haft noget mere at sige, end ja, jeg synes, at borgerløn kan være en god idé, så fremt, at vi bibeholder folks tryghed, og folk har mulighed for at få hjælp af systemet på deres vilkår. Tak skal I have. Super. Mange tak. Og så har vi en til. Det bliver meget af mange. Ja, det er det. Det var godt, at jeg blev fint. Kom tæt på mikrofonen. Ja. Ja, det er så mig, der hedder Marianne. Jeg er glad for, at vi bør bedre mig ind af to sted. For Marianne har det været en kæmpe, kæmpe overvindelse at komme herind i dag. Der er nogle ting i psyken, der spiller nogle store pus. Marianne følte, det var meget, meget vigtigt at komme ind i dag og tale med jer. Så hvis I har spørgsmål til Marianne, hvor vi ikke står heroppe, må I meget gerne komme ind og snakke med jer. Siden er Axel og Alex i den røde trøje, fordi Marianne har rigtig mange vigtige punkter om hendes udvikling igennem systemet og hendes udvikling i livet fra, da hun egentlig stod, det var ikke stod, og egentlig synes, at alle skulle bare bidrage, og dem, som egentlig var nederst i systemet, skulle egentlig bare tage sig sammen til, hvor man kommer nu, og at det er, hvis man får den rigtige hjælp på det rigtige tidspunkt, så sker der faktisk en helt fantastisk ting. Jeg vil så sige, at jeg har så forberedt mig lidt mindre, end Marianne har, så jeg har ikke så meget mere at sige om det nu. Men kom ind og fang Marianne, så er jeg sikker på, at I får god tak. Tak for det.